Dette hellige evangelium til anden søndag efter hellig tre konger, skriver evangelisten Johannes. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad vil du mig, kvinde? Min time er endnu ikke kommet. Hans mor sagde til tjenerne, gør hvad som helst, han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2 til 3 spande. Jesus sagde til dem, fyld karrene med vand. Og de fyldte dem helt op, og han sagde til dem, øs nu op og bær det hen til skafferen. Det gjorde de så, men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin, han vidste ikke, hvor den kom fra, men det vidste de tjenere, som havde øst vandet op, kaldte han på brudgommen og sagde til ham, man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringere. Du har gemt den gode vin til sidst. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed, og hans disciple troede på ham. Amen. I sin nytårstale omtalte dronningen 2020 som et underligt år. Et helt anderledes år, der kom til os, og vi blev ramt i vores trygge samfund. Sorgløsheden rykkede frem. Pesten rykkede frem. Medmennesker blev til modmennesker, blev til potentielle smittebærere, og vi har gemt os bag visir og blå mundbind og holdt os isolerede. Når vi så på denne baggrund hører fortællingen i dag fra Johannes om brylluppet i Kana og den kæmpe fest, ja, så er måske noget af det første, vi tænker, hvor bliver det skønt, når vi kommer tilbage til normale tilstande og kan glæde os uden masker, give et kram og leve livet. Nu talte Johannes jo ikke ind på baggrund af en pandemitid. Men hvad mon han i grunden ville med sin fortælling om brylluppet i Kana? Måske trækker man lidt på smilebåndet og tænker, er det ikke lidt svært at forbinde Gud med et under, der blot skulle skaffe mere vin til nogle i forvejen ret tillakkede gæster. Og der er faktisk tale om nogen 100 liter vin. Hvor er alvoren henne? Der skal vi lægge mærke til, at det under kaldes det første tegn, hvormed Jesus åbenbarede sin herlighed. Så Johannes vil fortælle os, at hvor Jesus kommer frem, der er Gud. Der bryder Guds magt imellem, igennem. Og det viser han gennem en tegnhandling. At Gud er kærlighed, er liv og glæde i overflod, som ved et bryllup. I sit brev til Efeserne siger Paulus, at vi skal vandre som lysets børn. Og her har vi et vigtigt bibelsk billede. At vandre som lysets børn. I Bibelen kan man notere sig, hvordan mennesker hele tiden er på vandring.
De vandrer og spiser, og spiser og vandrer. Og disse to menneskelige aktiviteter er udtryk for liv. Det er livet, Johannes vil forkynde. I Johannes evangeliet er Jesus lyset. Og lyset er i det evangelium altid relateret til livet. Lyset og livet hænger sammen. Lige fra begyndelsen af evangeliet, fra allerførste kapitel, er Jesus lyset og livet. Og alle Jesu undere bliver udført for at give liv. Jesus udfører ikke mirakler for at imponere, men for at give liv. I Johannes evangeliet taler Jesus gennem tegn og handlinger. Vinunderet ved brylluppet i Kana er et tegn, der skal vise noget mere. Det skal tegn jo altid. Og i denne fortælling giver Jesus liv og befrier bryllupsgæsterne og os fra nogle former for forståelse af religion og tro og liv, som er fejlagtige. Og jeg vil prøve at tage Søren Kierkegaard til hjælp. Han fortæller et sted om troens ridder. Troens ridder er et særligt troende menneske. Og så tror vi måske straks, at så er han nok særlig from. En, der lever i askese. En type, der hellere vil have vand i karrene end vin. Men sådan er han slet ikke, fortæller Kierkegaard. En dag går troens ridder en tur i skoven. Men slet ikke, som vi måske forestiller os det, at han går og fremsiger skriftord for sig selv. Nej, han går og glæder sig over det gode vejr og fuglesangen og børnenes leg. Og på vejen hjem har han kun én tanke i hovedet. Og det er ikke, hvordan han nu skal hjem og tjene Gud. Men i stedet går han og tænker på, at nu skal han hjem og have et stegt lammehoved til aftensmad. Men han er altså stadigvæk troens ridder. Også selvom han tænker på fuglesang og lammesteg. Han er troens ridder, fordi han ser det hele som en gave fra Gud. Guds nåde. Og jeg tror, at troens ridder kan hjælpe os med at forstå, hvad Jesus mente med vinunderet i Kana. For hvad var det, der skete med de her seks renselseskar, som indgik i den jødiske religionsudgivelse? Hvad gjorde de ved mennesker? Jo, de kunne skabe angst og en masse unødige spekulationer over, hvordan det nu forholdt sig med Gud og med dem selv. Disse renselseskar kunne skabe splittelse i stedet for det modsatte. Hvem var med? Hvem var rene? Og hvem er ikke? Men det er aldrig Guds mening, at vi skal leve sådan med hinanden og med ham. Med angst og splittelse. Med Gud og os er det som med en bryllupsfest. Et bryllup, hvor der er nok til alle, og vinen aldrig slipper op. Med Gud er det sådan, at vi har fået livet som gave. Vi har fået i overflod, og derfor skal vi også lægge mærke til det og være i det. Og huske at glæde os over det. For i dette underlige år 2020, som dronningen talte om, er der jo også sket mange gode, underlige ting. Oftest har vi måske glemt at sætte pris på dem, eller taget dem som en selvfølge. Men mange af os har nok fået øjnene op for en del af det nu. For kærligheden var jo til. Børn blev født. Lyset, naturen, stjernerne, planterne, dyrene, luften omkring os, solstrejfene, familien. Alt sammen noget, vi jo ikke har krav på. Alt sammen Guds gave til os. Det er noget, vi har fået i overflod. Smilet fra børnene. Barnebarnet, der husker os,
med den 127. tegning. Det gode naboskab. Opmærksomheden, som kom fra en uventet kant. Medmenneskeligheden. Ansvarligheden. Opoffrelsen fra så mange mennesker. Vi taler meget om plejepersonale og frontpersonale i disse tider med god grund. Alt har vi fået i overflod som vinen til en bryllupsfest. Kærligheden, livet, er ikke noget, vi selv har skabt. Det er ren gave. Og Johannes vil hjælpe sine læsere og os til at tolke livet. For tegn skal naturligvis tolkes. Det gode og det glade, der opleves, har sin kilde i Gud, siger Johannes. Alle stjernestunder er gave fra Gud. Ser vi sådan på dem, og fører vi dem hen til Gud og siger tak? At sige tak gør faktisk livet rigere. Johannes lægger vægt på at forkynde gennem hele evangeliet, at Gud er kærlighed. Og når den kærlighed møder ondskaben i verden, så kæmper den. Det gjorde Jesus. Stillede sig på livets side mod døden. Ja, så stor var hans kærlighed til os, at han gik i døden for os, for sidenhen at tage os med i sin opstandelse. Så kunne man jo godt, inden man kommer for godt i gang, stoppe op og spørge, hvad er det for en herlighed og kærlighed og livgivende skaberkraft, vi ser i verden i dag? Vi står midt i en kæmpe nød med en omspændende epidemi og nye varianter af denne djævelske virus. Vi står i utallige konflikter og oprør og angreb, hvor vi ikke havde ventet dem. Vi kan se på et USA, som vi her i Vesten plejede at se op til, som er ved at falde fra hinanden. Og alt sammen skaber det død og ødelæggelse og frygt. En frygt, som er livshæmmende og livsnedbrydende. Der findes ingen teologisk tydning, der kan forklare verdens uhyrligheder. Vi må sige, at der er utrolig mange uhyrligheder, der er meningsløse. Altså netop løst fra enhver mening. Men hvordan skal vi så se på livet? Og der faldt jeg forleden over en tale i forbindelse med alt det her forfærdelige i USA. En tale af Obama, som han holdt efter en frygtelig tragedie ved et vælgermøde, hvor blandt andet en 9-årig pige blev skudt i et angreb. Obama siger i den tale, at han altid vil kæmpe for et Amerika, der lever op til børnenes forventninger. Børnene, som slet ikke kan forestille sig verden så ond. At Amerika skal blive et land, der kan leve op til denne piges og alle børnenes forventninger. At man aldrig må tage håbet fra børnene. Det håb, som også denne 9-årige pige havde. Vi må ikke lade frygten slå vores håb, vores tillid, vores forventninger til verden og vores medmennesker ihjel. For frygt og mistillid leder på afveje og kan blive grobund for de mærkværdigste konspirationsteorier. Vi skal blive ved med at tro på, at verden også er et godt sted, hvor livet kan udfolde sig. Også i disse underlige år. Og med Bonhoeffers ord sagt under krigen i fangenskabet, bede Gud om at føre os nænsomt gennem disse tider. Så lad os med apostlen Paulus' ord vandre som lysets børn, som disciple af Jesus Kristus, ved at insistere på troen, håbet og kærligheden og tilliden, livet og lyset. Amen.
Lovet være du, Gud Fader, Søn og Helligånd, du som evigt skaber og skænker menneskeværd og gør livet nyt og levende. Vær nær hos alle, der sørger og savner. Giv nye kræfter til de trætte og håb til de mismodige. Vi beder for enhver, der har mistet livsmodet og fodfæstet og er bange. Lad det mærke din nærhed også gennem os. Vi beder dig for alle, der har ansvar og magt, både i den store verden og her hos os, for vores dronning og regering og folketing. Vi beder for dem, der er ofre for vold og terror, for dem, der må flygte og sulte, og for alle, der lider på legeme og sjæl. Vær med enhver af os, hvor vi går ud og holder et lille stykke af hinandens liv i vores hænder. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen.